På en skole i Danmark sidder 4 drenge og hygger. Eller 3 af dem hygger, da den ene af drengene, Anders, er uden for fællesskabet. De 3 andre drenge kan ikke lide Anders og synes, han er en taber. Derfor mobber de Anders hver eneste dag i en mobbecirkel, og det ender altid med, at han får tæsk. En dag, hvor Anders sidder og græder, får han øje på noget. Han havde aldrig set sådan noget før, men han kunne mærke, at det havde en meget speciel energi. Hans øjne blev lige så store som Rasmus Rovs Mercedes, da han fandt ud af, at det var den legendariske X-Ray. Med en hurtig bevægelse tog han og bundede drikken. Efter den dag blev alt ændret. De 3 andre drenge var ikke så seje længere, og sad nu bare helt alene og spillede et taberspil, som eksempelvis Tetris. Anders havde det nu fantastisk, og han scorede alle damerne. I hvert fald næsten alle. X-Ray redder dagen, måske også dit liv.